Ja, jeg vil godt starte med at korrigere. Jeg har ikke bedt om ordet. Jeg er blevet spurgt, om jeg vil sige noget. Og jeg begynder at forstå, hvorfor jeg er den sidste i talerækken. Det er for at undgå, at jeg skal sige det samme som alle de andre. Jeg snakker uden manuskript. Så der er ingenting, der er forberedt. Det jeg vil sige nu, det kommer stort set spontant og impulsivt. Det er en museumsmand, der er til mundtlig eksamen uden forberedelse. Vi beder til, at det går. Når vi indvier en udvidelse af Fur Havn i dag, så er det som den naturligste ting i hele verden en stor folkefest. Sådan skal det være. Sådan var det ikke i 1956, da man indviede Fur Havn. Det var for en lukket kreds. Det var midt i december måned, så der tænkte jeg, så var det da derfor, der ikke var en folkefest. Nej, det var planlagt som noget, der skulle foregå i stillhed. Den lokale, kritiske presse forsøgte at bore lidt i det. Et par dage før, der skrev de en lille notits om, at nu er havnen på Fur ved at være færdig, og sognerådet har inviteret til frokost på Fur gæstehjem for nogle indbudte gæster. Man undlod heller ikke at nævne, hvem det var. Stiftamtsmanden var i spidsen, 3 folketingsmedlemmer fra området og 3 amtsrådsmedlemmer. Entreprenørerne, ingeniørerne, bygherren, det vil sige sognerådet selv, ja, endda de gamle sognerådsmedlemmer var inviteret med. Og så lige havneudvalget. På selve dagen, hvor den her spisning den fandt sted, der bragte man også en notits, at i dag der har der været et festlighed på Fur i anledning af havnens indvielse. En sluttet kreds spiste frokost på gæstehjemmet. Men heller ikke det kunne provokere sognerådet til at komme med en offentlig udtalelse. Dagen efter, der spurgte man så sognerådsformanden direkte om, hvad der blev spist til frokosten, og hvad der blev sagt under de udmærkede taler. Sognerådsformanden sagde ingenting. Jo, han sagde, at det vedkommer ikke offentligheden. Og avisen kunne ikke undlade at sige, jamen, sognerådsformanden er da nok i sin ret til at have den holdning, at det ikke vedrører offentligheden. Men når det nu er furbåndene, der er betalt for festlighederne, så har de nok også lidt ret til at vide, hvad deres penge er blevet brugt til. Sådan er det jo ikke i dag. Der foregår det hele i fuld åbenhed. Men i 1956, der var Fur egentlig et lukket samfund. Grænsen til omverdenen, den var ved vandet. Øsamfundet Fur havde sådan set nok i sig selv. 155 driftige landbrug med malkekvægsbesætning, masser af fiskere og mulige udskibning i mængder. Man havde ikke brug for omverdenen. Og holdningen var jo nok den, at alle på Fur, de vidste da udmærket, at havnen var blevet færdig, fordi byggeriet havde stået på i 3 år, så der var der ingen grund til at få Skive Folkeblad til at skrive en artikel om det. Alle vidste det jo, fordi verden gik ned til vandet, og så sluttede den der. Havnen blev dog en dør til Fur, og med tiden blev det en dør, der kom til at lukke op for det her lukkede lokalsamfund. Nogle få år senere, i 1962, der var der faktisk behov for at udvide havnen med en udskibningskaj, og der havde øboerne lært at kommunikere, også i avisen. Havnefoden kunne med stolthed fortælle, at efter at havnen var taget i brug 6 år tidligere, så var der begyndt at strømme så mange coastere til, at nu var der ikke længere plads til dem i havnen. Derfor måtte udskibningsbroen forlænges. Der kom 3 coaster om ugen for at laste molie. I 56 var det nogen på 200-300 tons, men i 62 der var de både på 5, 6 og 700 tons, og indimellem en kæmpe på 1800 tons. Fur var i den periode den største udskibningshavn i den vestlige del af Indvielsen. Så havnen blev udvidet til 62, og der var der godt nok gang i byggeriet på Fur. 2 andre steder. Inden midt på øen var Skarhage ved at bygge en nyt molefabrik, og Fur Kommune var ved at bygge en ny centralskole. Troen på fremtiden var stor, man troede på vækst, og sognerådsformanden kunne i 62 forudse, at med den nye industri, der kom på øen, så ville det være et spørgsmål om få år, inden Fur var blevet et industrisamfund og ikke længere et landbrugssamfund. Han kunne så også sige, at med det skolebyggeri, der var i gang, så havde man ikke alene sikret sig en ny flot skole til de 240 elever, der var på skolen. Nej, man havde
forberedt sig på den tilflytning, der ville komme, så skolen kunne nemt udvides til dobbeltspor. Man troede på vækst i en sådan grad, at man regnede med, at der ville være masser af mennesker, der flyttede til øen i løbet af 60'erne. Fur blev et industrisamfund sidst i 60'erne, ganske rigtigt, men havnen viste sig også at blive en dør ud af øen, ud til den store omverden, fordi den tilbagegang, der var inden for landbruget, gjorde, at de unge mennesker sidst i 60'erne flyttede fra øen. Men færgen sejlede også til Fur, og med en campingplads, der blev anlagt på øen i 63, med sommerhusudstykninger sidst i 60'erne, med en turistforening fra 69, og med et museum, der satte besøgsrekord næsten hvert år i løbet af 60'erne, 70'erne og 80'erne, så begyndte turisterne for alvor at strømme til Fur. Og sådan har det været lige siden, ikke mindst efter 2004, da vi fik Fur Bryghus. I dag kommer der over 200.000 besøgende til Fur hvert år, og de kommer ind gennem det, der ikke længere er en lille åben dør, men en stor åben port ud til omverdenen, nemlig Fur Havn. Der er også mennesker, der har fået så god en oplevelse på Fur, når de har været på ferie, at de faktisk beslutter sig for at flytte til øen og blive fastboende for fuld tid. Vi er på en underlig ø, hvor 75% af befolkningen i dag er tilflyttere. Og de er alle kommet ind igennem porten, havnen til Fur. Så det, der engang var et lukket samfund, er blevet lukket op, fordi vi har fået en havn og et færgeri, der bare er blevet bedre og bedre med årene. For lige at sætte den udvikling fuldstændig i relief, sådan i historisk perspektiv, så prøv lige at skrue tiden tilbage til før 1908. Der var færgen en rofærge, der landede direkte på stranden. Og på den strand på Fursiden, der lå der kun 3 bygninger: Færgekroen, Møllegården og Sønder Mølle. I 1908, der blev det så en motorfærge og en lille anløbsbro, som man også kaldte Fur Havn dengang. Og så begyndte der lidt byggeri i løbet af 10'erne, 20'erne, 30'erne og 40'erne, men det store byggeri, det blev jo i 50'erne på grund af havnebyggeriet. Så vigtig er en havn på en lille ø i Limfjorden. Det er havnen, der er magneten, derfor flytter man til. Så i løbet af bare de her 60 år, der er Stenøre, Sønder Hedevej, Søndergårdvej og Sundevej faktisk blevet til en sammenhængende bebyggelse. Den største landsby, vi har på øen, og havnelandsbyen, Fur City-område, har for længst overhalet Nederby som Furs hovedstad, selvom Nederby har ligget der i mere end 1000 år. Så vigtig er en havn for en lille ø. Med den havneudvidelse, vi har fået nu, så er Fur rigtig godt rustet til at også springe ind i fremtiden. Fordi med den udvidelse, der er porten til omverdenen blevet endnu større, og øens afhængighed af omverdenen fremover bliver så stor, at det er absolut nødvendigt, at den port er stor, vid og åben hele tiden. Og det er også absolut nødvendigt, at vi, der bor her på øen, tager så godt imod de gæster, der kommer, at de får lyst til at komme igen, og måske endda bosætte sig. Så sætter man Fur Havn i relief, så har den lukket op for det, der førhen var et lukket lokalsamfund, der havde nok i sig selv, til en ø, der kender, at man er en del af den store omverden. Og derfor er den havneudvidelse, vi har fået i dag, en rigtig god ting for øen og øens evne til at overleve fremover. Og med det historiske strejftog, så vil jeg egentlig bare sige tak til dem, der skabte det, dem, der gjorde det muligt, dem, der gennemførte det, og tillykke til alle os andre. Tak for det. Du står på snoren, John.